Nogle gange, når man arbejder med foodinfo, så vil man opleve, at man godt kunne tænke sig måske lige at lave nogle justeringer ind i den ingrediensliste, som systemet ellers laver for en. Det kan for eksempel være, hvis der er et tilsætningsstof, der fremgår mange gange. Det er ikke nødvendigt, men det sker, fordi at det jo indgår i flere forskellige melblandinger. Det har vi et eksempel på her. Vi går ind i den her opskrift på valsemøllens rundstykker. Der vil vi kunne se her, at i ingredienslisten, at vi har noget melbehandlingsmiddel E300, som står herover. Det står så også hernede, melbehandlingsmiddel E300. Og så står der til sidst askorbinsyre E300. Så hele tre steder står det, og det er jo måske lige overkanten. Så det har vi faktisk en mulighed for at gå ind og ændre på. Man starter med at trykke her på skruenøglen, som betyder juster ingrediensliste. Så kommer vi ind i det her billede, hvor man til den ene side har den oprindelige ingrediensliste, og så har vi en, der hedder din ingrediensliste, altså den, man har rettet i. Og det vil så sige, at man kan ikke rette i alting. Der er så nogle af dem her, der er helt kogt ned, kan man sige, til at starte med. Dem er der jo ikke så meget ved at gå ind og rette i, så der står bare hvidmel, vand og rugmel. Det er der ligesom ikke så meget at rafle om, så de kan ikke tilpasses. Men vi har så nogle sammensatte ingredienser, som jo både har en betegnelse og en under ingrediensliste, og begge dele ville det kunne give mening at ændre i. Altså for eksempel, hvis vi nu ikke synes, den skulle hedde en melblanding, men en flytsblanding, så ville vi kunne gå ind og ændre det her. Sådan der. Det synes jeg nu ikke, vi skal, fordi det skal nok hedde en melblanding, så vi går lige tilbage igen. Men det, der altså er lidt mere nyttigt i det her tilfælde, det er, at vi kan jo se her, at vores melbehandlingsmiddel, det står her, inde i den her underingrediensliste. Så hvis vi lige sletter det, sådan der, så er det væk. Vi ændrer direkte ind i feltet her. Så siger vi gem for den her opskrift. Vi kunne også have gemt det for alle opskrifter, men vi kan jo ikke altid vide, om vi må fjerne det, fordi hvis det nu var det eneste sted, der indgik E300, så duede det jo ikke, at vi fjernede det. Så nu gemmer vi kun for den her opskrift. Og så står det her i et gult felt, så vi tydeligt kan se, at vi har ændret i det, uden E300. Der var jo et sted mere, og det var så hernede i den her blanding. Så der fjerner vi det også. Der var lige kommaet, vi også skal væk der, og så trykker vi lige delete. Gem for denne opskrift. Sådan. Så har vi de her to, der er ændret. Hvis vi senere får lyst til at fjerne vores ændring, så kan vi jo trykke på den der. Det vil vi ikke gøre nu, for nu vil vi gerne se, om det har virket. Så vi går til visning af opskriften, og så kan vi se her, derudaf, der står ikke noget E300, det gør der først til sidst her, så vi har sådan set opnået det, vi gerne vil. Så det er en smart måde at kunne ændre i ingredienslisten på. Man skal selvfølgelig vide, hvad man gør. Så længe man gør det, så har man en rigtig god og fleksibel måde til at få trimmet sin ingrediensliste, hvis den er blevet en lille smule for lang. Thank you.